Simon Kvam, født 18. februar 1975 i Silkeborg, er forsanger i det danske rockband Nephew. Han er også forsanger i De Eneste To sammen med Peter Sommer og er kendt fra satireserierne Rockerne, Drengene fra Angora og Angora by Night, som blev sendt på DR2. Simon Kvam spillede blandt andet roller som cykelrytteren Pim de Kæsergragt, rockeren Bavnen og var en god studievært.